Altså, jeg sidder. Ej, hvad? Ej, det er så voldsomt at kigge på. Det her målgruppe, nej, det var det overhovedet ikke. Jeg håber selvfølgelig, at jeg kommer derfra med en investering. Hvor var det vildt. Det var meningen, at vi skulle drikke champagne. Så sidder jeg i bilen. Jeg er kommet ud, hvor vi skal optage. Håber jeg. Og jeg er ret spændt. Måske også lidt nervøs. Jeg kan godt mærke, at min vejrtrækning den har det lidt svært. Fordi den der følelse af at være spændt, den er måske gået over blevet sådan lidt mere nervøs. Altså jeg sidder. Jeg har en knude i maven. Jeg er så spændt. Jeg er på vej ind i Løvens Hule, og jeg er ret nervøs. Jeg har brugt den seneste tid på at forberede mig så godt som overhovedet muligt, og noget af det, jeg jo har gjort, det er, at jeg har planlagt, at jeg skal de her 3 plancher med ind, som man tit ser, at der er mange iværksættere, der har, og det har jeg altså også. Jeg vil rigtig gerne med mine plancher vise noget af det, Carnacare kan, men jeg tænker også, at jeg nok er nødt til at have en, der viser lidt om vores tal, omsætning, overskud, den slags, som jeg gætter på, at investorerne ret gerne vil se. Jeg håber, at talbranchen kommer til sidst. Okay, det tror jeg er en nakke. Ej, hvad? Okay, den er stor. Er vi glade? Okay, jeg er meget glad. Det her, det har vi aldrig vist til nogen før. Det har været så hemmeligt. En af de ting, jeg er allermest nervøs for, det er i virkeligheden at skulle ind og præsentere Carnacares omsætning for allerførste gang. Fordi for mig så er det ikke så vigtigt. Det vigtige for mig, det handler om at hjælpe en masse mennesker. Og stod det til mig, så vil jeg i virkeligheden jo meget hellere komme ind og fortælle om, hvad det er, mine produkter kan, og hvilken stor forskel de gør. Men nu er det jo bare et program, der handler om, at der skal investeres i nogle virksomheder. Så jeg ved også godt, at fokus nok i en eller anden grad i hvert fald også er nødt til at ligge der. Men det er jeg en lille smule nervøs for. Den vil ikke rigtig, den her. Det er som om, at den er sådan... Ej, de er blevet gode. Ej, det er så voldsomt at kigge på. Nu skal vi fortælle det her til hele Danmark. Er du klar på det? Det ved jeg ikke rigtigt. Noget af det, jeg bruger rigtig meget tid på i mit forberedelse, det er at øve mig på mit pitch. Fordi det er det eneste i det program, jeg rent faktisk kan kontrollere. Det er de 2 minutter, jeg har, som bare mine. Jeg øver mig både for mig selv, og så prøver jeg faktisk også at hænge billeder op af alle løverne, sådan så at jeg kan fornemme, sådan, hvordan vil det være at skulle fokusere på flere mennesker på samme tid. Fordi jeg er faktisk ret nervøs for, hvordan det vil være at komme ned og både skulle memorere det, jeg synes er super vigtigt, samtidig med, at jeg jo skal på en eller anden måde også usagt hilse på 5 fremmede mennesker, som jeg prøver på at invitere op til dans. Så jeg synes faktisk, det er en ret svær balancegang, og det går heller ikke altid lige godt for mig. Yes! Hej med jer. Carnacare sælger innovativ hudpleje. Derfor var den primære målgruppe... nej, det var det overhovedet ikke. Jeg kan godt se, at det ser ud som om jeg kluder ret meget i det, men i virkeligheden så føler jeg faktisk, at jeg er ved at være ret godt klædt på. Og fra nu af, så er det, der bliver vigtigt for mig, det er bare, at jeg kan stå stærkt i mig selv. Jeg kan stå ved den værdi, jeg ved, jeg har som menneske, men jo også som virksomhed. Og så håber jeg selvfølgelig, at den investor, som kommer med, gør det samme, at vi kan matche hinanden på den måde på en eller anden vis. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til at skulle i gang, og så må vi bare se, hvordan det kommer til at gå. Jeg håber selvfølgelig, at jeg kommer derfra med en investering fra en, som kan være med til at løfte den her virksomhed. Men uanset hvad, så håber jeg på, at jeg kommer derfra og på en eller anden måde føler mig lidt klogere på min virksomhed og på mig. Jeg håber, de stiller nogle spørgsmål, som jeg kan tænke over, som jeg måske kan få noget ud af og gruble over. Måske ikke kun i dag, men også sådan i fremtiden. Så det skal nok gå. Så bliver jeg alligevel lidt mere rolig. Skal jeg bare se, om jeg kan finde det. Nu er jeg kommet ud, og det gik så godt. Hvor var det vildt. De bød alle sammen. Jeg tror, jeg var lidt bisset over for en af dem. Jeg tror, det var det rigtige. Jeg fik lige snakket med Nikolaj Slige, så nu kommer Simon. Hej Simon! Halløj. Vil du drikke champagne?
Ja! Sådan. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Nå, Martha, hun bliver. Kom, Martha. Jeg har det virkelig godt. Jeg har fået noget at spise. Godt for mig. Mit nervesystem begynder at falde lidt ned, og jeg tror, jeg sådan begynder at forstå, hvad det egentlig er, der lige er sket. Jeg tror simpelthen, at det, der er sket, er det bedste, der kunne ske. Jeg kan faktisk ikke lige forestille mig, at det kunne blive bedre med nogen andre. Og nu er jeg bare super spændt på due diligence. Men altså, ja, jeg er glad. Lidt træt. Alle siger, nu skal du drikke champagne, og jeg er bare sådan der. Dudum, cola. Så må du drikke champagne, ja. Godt. Det var meningen, at vi skulle drikke champagne. Jeg er så træt. Mit nervesystem har været på overarbejde. Jeg er bare glad for, at der var andre, der kunne se det i min virksomhed, som jeg også skal se. Det handler om, at vi skal hjælpe en masse mennesker med at få et bedre liv. Faktisk. Det tror jeg, vi kan, og jeg tror, at de 2 gutter der, de hjælper mig rigtig godt på vej ud i verden. Det er så vildt.